lige op i den der grønne grønne. Så bare så fint. Så ligesom til kælderen. Så. Så kommer det. Må jeg få taget nogle billeder? Så vil jeg så bevise det. Ja, det er godt, det tror jeg. Kommer helt op. Fik du det også, Lasse? For helvede, mand. Nej, det var flot. Her må man godt bande, når man ser sådan noget. Nej, det var flot. Og mine fingre, de er stadigvæk frosset fast i kameraet. Det jeg sagde, der lige var der passer med det her film, så ligesom lige der. Ja. Så stod vi foran sådan noget kæmpe noget. Kæmpe isterninger.